Sidste år, der læste jeg to forskellige juleeventyr om, hvordan nisserne Rikke og Rokke redde julen. I år, der er der en mystisk julesmåkagetyv på spil. Så de to små nissedetektiver, de må igen træde i karakter for at opklare mysteriet. Rikke og Rokke og den mystiske juletyv med tekst af Peter Gotthardt og nogle herlige illustrationer af Niels Roland. Det var dagen før juleaften i den gamle nissegård. Blæsten peb rundt om huset, men i stuen var det lunt og hyggeligt. Lige indtil nissemor kom ind. Ja, hun var vred. Hvem er det, der har taget af min nybagte småkager, sagde hun. Ja, jeg satte 50 vaniljekranse til afkøling ud i bryggerset, og nu er der kun 30 tilbage. Det er ikke mig, sagde nissefar forskrækket. På nisseære. Nissemor så strengt på Rikke og Rokke. Jamen, det er heller ikke os, mor, sagde de to nissebørn. Jamen, vi har jo pyntet juletræ hele formiddagen. Mærkeligt, sagde nissemor. Ja, måske har jeg talt forkert, men... Der foregår vist noget mystisk her, sagde Rikke til Rokke. Det må vi to kigge nærmere på. De smuttede ud i bryggerset og skjulte sig bag den store øltønde. Herude havde nissemor gemt alle lækkerierne til julen. Der var æbler og nødder og dadler og finer, marcipaner og chokolade og nissemors hemmelige julekreds. Lidt efter gik døren op. Der var ikke nogen at se, men en flettet kurv svævede hen til hylderne helt af sig selv. Slik og frugter fløj op i kurven, som om de blev flyttet af en usynlig hånd. Rikke og Rokke stirrede med åben mund og store øjne, og da kurven var fuld, svævede den igen ud af bryggerset. Mystisk. Meget, meget mystisk, sagde Rokke. Hvad kan det dog være? Vi må spørge kirkenissen, sagde Rikke. Han er den klogeste nisse på hele egnen. Kirkenissen, han boede oppe i byens tårn. Her sad han og spillede skak med kirkeuglen. Hvad sagde I? En kurv, der svæver, sagde han, da Rikke og Rokke havde fortalt ham det hele. Ja, her uden tvivl tale om et væsen, der kan gøre sig usynlig. Men hvad er det for et væsen, spurgte Rokke. Jamen, hvis I vil vide det, så skal I bruge en lille smule tryllestøv, svarede kirkenissen, og gav dem en lille pose. Den kan afsløre alle usynlige væsener. Børnene takkede ham, og Rokke stak posen i lommen. Ja, og så hilste hjemme, sagde kirkenissen, da de gik. Og glem ikke dem, der har det svært her i den kolde tid. Hvad mente han mon med det, spurgte Rokke på hjemvejen. Ja, fuglene har jo svært ved at finde noget at spise om vinteren, sagde Rikke. Men skal vi så ikke lægge lidt mad ud til dem, foreslog Rokke. Og det gjorde de, så snart de kom hjem. Se der, hviskede Rikke. Den fyldte kurv kom svævende en gang til ud af bryggerstøren. Se, nu havde de chancen for at afsløre den usynlige juleknastyv. Rokke løb frem og kastede tryllestøv op i luften i en stor bue. Og i det samme kom en pige til syne. Det var hende, der gik med kurven. Hun var tynd som et siv og havde langt grønt hår. Åh nej, udbrød hun og løb sin vej. Rikke og Rokke de løb efter hende, og nu gik de i fuld fart hen over de snedækkede marker ud mod den store mose. Pigen løb videre gennem mosen med de to nissebørn i hælene. De gik ud og ind mellem pilebuske og klynger af visne siv. Der var is på alle mosens mange vandhuller og lumske steder med hængedøn. Men isen, den var ikke særlig tyk. Og lige med et, så sagde det knak, og Rikke plumpede ned i et mosehul. Åh, hjælp, gispede hun. Jeg kommer, råbte Rokke. Men i samme øjeblik, så revnede isen også under ham. Nu lå de begge to i mosehullet.
Vandet var isnende koldt. Hver gang børnene prøvede at komme op, gled de ned igen. Åh, det ender ved skalt det her, tænkte Rikke. Men i det samme blev de begge to grebet i nakken og trukket ind på land. De så forbavset op på deres redningsmand, som var en kvinde. Hun var tyk som en tusse og rynket som et gammelt æble. Ja, min datter kom hjem og fortalte, at et par nisser var faldet i herude, sagde hun. Ja, det må jo så være jer to. Kom I med mig hjem. Så skal I få tørret jeres våde tøj, ellers bliver jo både snottet og forkølet. Hvem er du, gispede Rokke? Han frøs, og hans tænder de klaprede. Ja, Maren i mosen, svarede hun. Jeg bor herude med mine børn, derfor kalder folk mig også for mosekonen. Men der er jo ikke så tit, at de andre ser os. Vi kan nemlig gøre os usynlige. Mosekonens hjem var kun en lille hytte med lavt til loftet. Men flammerne blussede lystigt på ildstedet. Nissebørnenes tøj blev hængt til tørre, og Maren pakkede dem ind i et stort tæppe. En flok små væsener med grønt hår stod og kiggede nysgerrigt på dem. Det var mosekonens børn, alle piger og alle drenge. Rokke genkendte en af dem. Ho, ho, det var dig, der huggede vores juleknas, sagde han. Nå, hvad er det, jeg hører, Ellen, sagde mosekonen strengt til pigen. Har du stjålet fra nisserne? Ja, jamen, det var jo bare for at få nogle lækkerier til juleaften, svarede Ellen stille. Nå, sådan noget, det gør du aldrig mere. Nej, mor, svarede Ellen. Først nu fik Rikke og Rokke set sig rigtigt omkring i hytten. Der var ingen gaver under juletræet. Ja, der var ikke engang et juletræ, kun en lille grankvist med en rød sløjfe om, og ved ildstedet stod en sæk kartofler og en kurv med grønkål. Ikke andet. Det bliver vist en trist jul, tænkte Rikke. Nu fortryder jeg, at vi løb efter hende Ellen, tænkte Rokke. Men da tøjet var tømt, så sagde nissebørnene tak til Maren, og så skyndte de sig hjem. Nu fortalte Rikke og Rokke om deres besøg hos mosekonen. Ja, de har hverken juletræ eller julemad, sagde Rokke. Måske er det dem, der har det svært i den kolde tid, sagde Rikke. Nissemor og nissefar, de så på hinanden. Jeg får en idé, sagde nissemor. Hvad er det, mor og far har så travlt med, sagde Rokke til Rikke næste dag. Men Rikke vidste det heller ikke. Nissemor var ved at fylde tre store kurve med flæskesteg og rødkål, sylte og rullepølse, julekage og risengryn og meget andet godt. Og nissefar var i sving udenfor, og Rikke og Rokke gik ud for at se efter ham. Er julemanden allerede kommet, udbrød Rokke. Nej, det er der far, der har klædt sig ud, fnisede Rikke. Og ganske rigtigt. Nissefar var iført fuldt julemandskostyme. Han havde fundet Rokkes kælk frem. Nu lå der et fint grantræ på det. Ho, ho, sagde han. Ej, du gør det altså helt forkert, far, forklarede Rokke. Julemanden, han siger, ho, ho, ho. Nå, nu kom nissemor ud med kurven. Far, jeg skal ned til Maren i mosen, sagde hun. Bed med. Vent et øjeblik, råbte børnene. De spurgte ind på deres værelser, og så pakkede de en stor æske ind. Så satte hele familien kurs mod mosen. Ellen var på vej hjem til hytten med et bundt pindebrænde. Pludselig fik hun øje på et mærkeligt optog, der nærmede sig. Mor, råbte hun, der kommer nogen. Maren kom frem i døren og udbrød. Hå, nej, der er en hel flok nisser hjem. Hvad vil de dog her? Slæden stansede foran døren. Ho, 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 så er julemanden kommet, sagde nissefar. Altså ikke den rigtige, men alligevel. Ja, vi har noget til dig, sagde Rokke til Ellen. En julegave. Ja, den er til dig og dine søskende, tilføjede Rikke. Jeg håber altså ikke, at vi forstyrrer, sagde nissemor til Maren, men jeg kom til at lave alt for meget julemad. Kan du ikke hjælpe mig af med noget af det? Det ville Maren hellere end gerne. Jamen kom dog ind, sagde hun. Og nu blev grantræet rejst,
og maden lagt på plads. Og da Ellen åbnede pakken, så lå der et stort, fint billedlotteri. Snart efter sad ellebørn og nissebørn på gulvet og spillede løs. Jamen, vil I da ikke have et glas mosebryg, spurgte Maren. Jeg har selv brygget det, og der er både porser og mjødeurt i. De voksne, de fik et glas hver. Til børnene var der blåbærsaft. Ja, de små, de hygger sig rigtig, sagde Maren. Ja, julen, det er børnenes fest, svarede nissefar. Udenfor, der var tusmørket på vej, og i det fjerne begyndte kirkeklokkerne at ringe julen ind. Det var nu en god idé, du fik, væskede nissefar til nissemor. Ja, julens største glæde, det er at gøre andre glade, smilede hun. Og sådan gik det til, at der alligevel blev jul hos Maren i mosen. Så husk, glem ikke dem, der har det svært, for julens største glæde, det er at glæde andre. Glædelig jul. I'm dreaming of a white